Hvad så boys, og velkommen back til endnu en fucking video her på All In Silas. Sidste gang, hvor jeg spillede Blackjack, I så alle sammen hvordan det gik. Det gik ikke ret godt. Jeg var virkelig uheldig. Men hvis man er uheldig på det ene side, så må helden jo komme på den anden side. Det må jo betyde, at der kommer et max win i dag, gutter. Så derfor skal vi kraftedeme bare have et kæmpe bonusbuy. Lad os starte ud med Sugar Rush 1000. The GOAT. Lad os lige se, hvor meget vi vil bruge. Jeg tænker, vi starter nemt ud. Jeg har kun 500 kroner inde i dag, desværre, gutter, fordi vi er down bad. Lad os købe en 200 kroner bonus. Der blev requestet lidt på mine videoer, at jeg forklarer de spil, jeg spiller. Så det her spil her, der kan vi så se top symbol. Det er balls, hjerter, eggplant, og så stjerne, og så dem her nede, dem er vi lige glade med. Det er kun det her oppe, vi kigger efter, venner. Så dem her, dem vil vi have rigtig mange af. Så skal du bruge 5 i samme sted, og så får vi en connection. Så du skal have 5 eller mere. For eksempel der og der og der. Alle sammen mere end 5. Nu får vi så hjerterne hernede, fordi de falder ned. 2, ja, vi får hjerter her. Og så bygger den sådan en multiplier op, så hver gang vi får en multiplier her, så multiplier den det her tal, der står bagved. Så den her 2x her, hvis vi får en connection her på den nu, så er det en 4x i stedet for. Så spillet handler om at få rigtig mange connections. Og det samme sted, røde bjamser. Ja. Så vi vil gerne tumble, som det hedder, en hel masse. Eller et weak her får vi hjerter i det mindste. Og så multiplier den det så med, hvad symbolet er værd. 2 balls. Øj, vi fik balls. Det er ikke vildt, men altså, det er ikke tænkt, vi vil få balls. Røde bamser. Ja, vi får bamser. Let's go. Stjerner. En mere cool. Der får vi det her. Hvad har vi her? Er det så ikke en 8 og en 4 her nu? Eller er det en 16? Ja, det er en 16 her. Vi vil gerne have connections her. Connections her. Det her, det er vores største multi. Goddammit. Kom nu, ikke dø. Det er 200 kroner, venner. Ikke dø. Ha. Yes! Oj! Fuck, det er vildt, det der! Let's go! Fuck yeah! Mere end cashback! Fucking the GOAT er back! I'm back! Jeg sagde, jeg ville have held. I det her lort. Profit på mit første buy. Let's motherfucking go. Lad os ikke stoppe her. Lad os bare komme videre. Bum, venner. Så sidder vi på kraftedeme Gates of Olympus 1000. The absolute top GOAT af dem alle sammen. Mr. Gay of Olympus. Han har scammet mig så mange gange. Han har givet mig så mange penge. Han har gjort alting. Man ved aldrig, om man kan stole på ham. Men lad os lige få varmet ham lidt op med et par 5 kroner spins her. Som vi altid plejer. Det her spil her, så går det ud på, at du skal have 7 symboler. Og det er lige meget, hvor de er henne. Så længe du har 7 af de samme symboler på skærmen. Så de kan være oppe i hjørnet heroppe, og de kan være inde i midten, de kan være over det hele, de kan være blandet. Og så skal du have en multiplier, sådan en rund lille ting, der dukker op på skærmen. Den vil så multiplier din total gevinst heroppe. Og så kan vi så bygge vores multiplier op, så vi gemmer vores multiplier hver runde. Og så kan vi så få en kæmpe multiplier til allersidst. Som så multiplier til du får. Så det handler både om at få connections og få en bedre multiplier. Det er derfor ham herover, han er the GOAT, Mr. Gates of Olympus. Okay. Lad os have et 1 kron spin. Og så lad os komme i gang. Imagine, hvis vi lige fik en bonus på det her 1 kron spin her. Ja, hvor det er. Lad os bare køre det samme på den her. Den anden, den betaler cirka 350. Så lad os se, om Gates kan gøre det bedre. Og selvfølgelig kan han det. Gates, forfølg dem. Kom så. Vi starter med en multiplier. Vi starter med 2 multiplier. Vi får ikke nogen af dem. Let's go. Det er sådan, vi kan lide det. Fuck dig, Gates. Fuck dig. Vi er dead spinner. Vi får vores første connection. Uden en multiplier. Hey, wow. Multi. Mere multi. Blå multi. Gul. Blå, multi-rød, grøn, kom, kæmpe multi. Kom nu, mere multi. Ja! God start, mand. Cashback allerede.
Han er the goat. Han er bare the goat, ham der. Ej, jeg elsker dig. Jeg elsker dig, Gates. Alt nu, fra nu af, er fucking profit, venner. Power. Vi fik ikke lige den der. Det var dejligt. Nu kan I se, at vi har en 8x multiplier. Det er ikke så godt. Men altså, vi er allerede profit. Det er pisse ligegyldigt. Ja! Lilla! Grøn. Okay, se, nu får vi bygget multiplieren lidt op. 14. Se, det er gratis penge lige der, venner. Hvorfor gambler I ikke? Der! Øj, det er sygt 5x multiplier. Okay. Nu er vi oppe på 22. Kom nu, venner. Øj, vi får en connection. Altså, okay. Ja, det var en connection. 26 kroner, men altså. Gratis. Top-sim. Top-sim er kronen. Kom nu sidste. 100 kroner profit. 100 kroner profit, venner. Altså. Ja, det var ikke lige så godt som Sugar Rush. Men altså, han er bare så fræk. Der er bare noget, når han siger free spins. Eller elemental power. Det er bare så dejligt at høre. Jeg elsker det. Vi ser, vi kan spille den bonus, venner. Kom. Lige en hurtig bonus, der. Kom. Det var alligevel derfor, vi vinder noget, jeg elsker det. Jeg får kørt alle de her lortespil. Jeg ved, det er faktisk. Så kom. Kom så Gates. Han kan også multiply i det normale her, hvor bare sidder spinner. Så det er sådan noget, du skal kigge efter. Lige hejt over. Okay. Jeg tænker bare, at vi går videre til den næste bonus. Okay, venner. Nu sidder vi på Fruit Party. Så er det tid til at party. Herinde. Jeg har ikke spillet den så meget selv, så I må lige undskylde mig, hvis jeg ikke lige opfanger nogle ting. Jordbær top symbol. Den der. Okay, ja. Så det her går ud på, at du skal have 4. Nej, du skal have 5 ved siden af hinanden. Og så kan den spawne en random multiplier. Hvis du får en connection mere, så bliver multiplieren højere, så jeg husker. Så lad os bare springe os ud i det. Og her gemmer den ikke din multiplier, ligesom i Gates. Se, for eksempel, så har den multiplier på den her. Og så, wow, hvad? 32x. Og så fortsætter multiplieren nemlig på den her. Så det gælder vist bare op at spawn med en multiplier, og så bygge den op eller sådan noget, tror jeg. Men lad os se på det, venner. Øj, der spawner vi med noget. Og der kan vi så, hvad skal der så? Ikke en skid. Like it. Hjerter, var det ikke rimelig glat? Nej, det var lort. Det var nu top symbol. Nå, det er jordbær, der er top symbol. Stjerner, 2x. Okay, vi får kun én connection per spin. Der, multiplier. Ej, vi får ikke nogen multiplier på noget af det der. How dare you? Øj, 4x. 250x. 100 kroner. Kom nu der. Ej, ikke noget multiplier. Hjerter. Hvordan? What the fuck? Se, det er sådan noget der. Så kommer der lige pludselig bare sådan 200x multiplier. Men vi får knap noget cashback. Det er en 200 kroners bonus, venner. Jeg mangler penge. Nej! Nå. Okay. Det var ikke lige min yndlings. Lad os bare sige det her. Lad os prøve med freespin her. Hjerner. Den der. Jeg er ikke en frugtperson, det her med det. Og der er lige så, jeg er kun kede, så. Ja, flot. Ja. De her frugter er væk herfra, man. Jeg gider ikke at se på det. Det er så. Den hedder frugter, man. Der får jeg. Det er dyr, eller hvad? Ja, det blev den nej herfra. Lad os gå videre til næste bonus. Ja, wait, get on. That's ass, brother. That's so ass. Fuck dig. Wait, what? Wait, slow down. Whoa! Mere sygt, Wait! Yes. Jeg er ikke så sygt nok. Det skal være den sygeste indtil. Kom. Yes. Mere sygt. Kom så. Wait, 10 kroner der. What the fuck? Well.
Kom nu, mere herover. Fedt. Ja, mere. 10 kroner mere. Kom nu, mere. 2x der. Kom nu, gør det. Ustabil. Super stabil. Wrecking. Flicking. Sucking. What the fuck? Er det ikke? Det der fucking sindssygt. Det må 30 kroner. Utroligt. Mere. Gør noget. 2x. 12 kroner. Fortsæt. Modifikationer igen. Okay, venner. Okay. Jeg ved ikke, hvad der skal sige, men you know what? I like it. Okay. Velkommen tilbage til en klassiker, venner. Den her, den kender I. Det var der, hvor vi lavede All In Channelsen på Doggy House. Og det ikke gik ret godt, som jeg skulle se der. Så lad os da bare se, om den endelig kan fucking lave comeback nu. Eller den skal være sådan en lille bitch igen, var. Lad os få os nogle 5 kroner spænds. Nu skal I jo tænke på, Doggy House, den skylder faktisk. Det kan vi godt være enige om, ikke? Okay, skal vi lige sætte den, jeg sætter den til at autospænde lidt her, og så kan jeg lige 10 autospins. Så det går ud på, det er, du vil gerne have den samme symbol hele vejen igennem. Og så de der hus der, de tæller som... Wait! Fuck, det er sygt! Det er top symbol hele vejen igennem! Det er top symbol hele vejen igennem! 3.000 kroner! Ja! 3.000! På et 5 kroner spænd! Fuck yes, Doghouse! Jeg sagde den skyldt. Jeg gav den 1000 kroner, og den payer. Den fucking payer hver gang. Den payer så godt. Doghouse! Tak! Jeg var ved at gå bankerot. Doghouse redder igen. Det er fucking goat. Yes! Du har fortjent alle mine penge, Doghouse. Jeg fucking donerer til dig lige om lidt. Jeg går ned og køber min egen hund. Fucking lad være med at knippe den. Wow, hvad? Hey, no bestiality her. Det var sygt det der, venner. Fuck yeah. Der kan man da lige få pulsen op. Fuck, det var 3.000 kroner. Så i det. Det handler bare om at få det samme symbol hele vejen igennem bordet. Og det er derfor, jeg gik så mørkt sidste gang, da jeg lagde 1000 kroner ind. Og vi manglede et hus for at få en hel række mere. Det var rimelig skam. Okay. Lad os bette. Vi better 200 på de andre. Doghouse er jo the goat. Så får lov til at få dobbelt så meget. 400 kroner til Doggy House. Doggy House. Og vi skal selvfølgelig have klædt med. Vi ved godt, det er den eneste, der kan betale. Kom så nogle multipliers. Her. Nej, hvis vi havde haft 2 mere her, så ville det været sygt. Okay, vi skal ind her. Hus her, venner. Multiplier på, tak. Multiplier på her i den her række. Nej. Altså, vi kommer til at få connections hele vejen igennem nu. Men vi skal have en her. Okay, en her nu kunne være sindssygt. Så har vi alle de her rækker her. Kom nu. Nej. Okay, B for samme symbol i starten og her. Eller bare et hus mere der. Kom nu. Doggy. Nej, det havde været hele vejen. Det havde det der symbol hele vejen, vi så fået ind der. Okay, sidste. Kom nu. Nej. Doggy House svigter. Men okay, den gav mig 3.000 kroner lige før. Måske er det fair nok, den ikke betalte mig. Helt fint, Doggy. Lad os lige... Altså, 5 kroner spændt, så gjorde det meget godt, synes jeg ikke det? Fandme godt, jeg satte til autospænd, hva'? Der er nogen, der kan se sådan lidt frem i... Eller se fra fremtiden, hedder det jo. Det må man da sige, jeg kan. Ja, jeg ved godt, jeg har vundet. Tak for at fortælle mig det. Ui, tak lige simpelt. Lad os bare lige købe en 200 kroners bonus mere. Dang. En mere. Venner. Jeg tror, vi kører med regnende den her gang. Det regner udenfor. Vi kører regnende bonus. Det passer godt sammen. Lad os se, hvad vi kan gøre nu. Kom så. Oj! Ej, vi skulle have haft nogle multiplier her. Vi skulle have haft 2 multiplier her. Så det der har været hele vejen. Vi får 1 nu, vi får 2 nu. Vi får kun 2 nu, det er lort. Den connecter ikke engang. Ej. Det er derfor, jeg ikke kan lide regne. Man ved aldrig, hvad der kommer til. 2 her. Kom. Ej, en der bare. Det var sygt. Top symbol. Ej. Wow, okay.
Okay, der får vi det mindste lidt. Men vi skulle have haft en der. Så kunne have været endnu mere sådan lidt. Bør der en der, så er der næsten hele vejen. Vi får kun et hus hver gang, så derfor ikke kan lide at regne med. Ja, ja. Giv mig et hus, altså. Ej. Ej, her. Ja, ind her. Nej. En der. Okay. Kom nu. Fortsæt. Ind her. Ja! Okay, det er godt. Det er rigtig... Nej, det er ikke ret godt. Det er 50 kroner. 40 kroner. Ej, jeg troede, det havde været mere. Fuck mig. Nå. Vi skulle have haft et hus der, så havde det været sygt. Hold nu. Ja, et her. Top symbol. Ikke engang top symbol. 6 kroner. Ej, det er godt nok, venner. Okay, lad os lige køre nogen. Ej, vi er jo stadigvæk up good. Altså, hvad er det, vi siger, venner? Hvad er det, vi siger? Vi begynder at skylde lidt nu. Føler vi ikke også det? Jeg vil lige... Nej, vi har heller ikke fået nogen multiplier endnu. Okay, er klar? Det er det spændet. Det er spændet. Oj! Okay, der er ikke nogen multiplier på. Ew. Okay. Jeg bruger lige... 3. Jeg bruger en 3. Okay.